Hej og velkommen til. Jeg ved godt, at klokken den er sådan lidt mange, og det, eller mange, det er den jo vel ikke. Den er kun 22:20, så ja, det er ikke så meget gerne. Men jeg laver mest den her video for at fortælle jer, som godt kunne tænke jer en intro lavet af mig. Det vil jeg gerne gøre gratis for jer i en kort periode. Undskyld. Men der vil så være nogle små krav, der er så for eksempel, at I skal være, det første krav der er, at I skal være subscribed. Så skal I så like den her video her, og så skal I så adde mig på Skype. Skype består nede i beskrivelsen. Og så skal I så have over 25 subscribers i hvert fald. Måske sætter jeg det lidt højere op, det kommer an på, om det er, at jeg får for mange. Og så giver jeg dem simpelthen ud her i 2 ugers tid eller sådan noget. Ja. Introerne bliver selvfølgelig først sendt en weekend, da det er, at jeg går på efterskole, og vores internetforbrug bliver overvåget, så vi har ikke uanede mængder af internet. Vi har cirka 2-3 GB upload, så det er ikke så meget. Så ja, men skynd jer at like den her, abonnere til min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så add mig på Skype, hvor min Skype står nede i beskrivelsen. Og så ses vi ellers. Hej.